Vi lever i en digital tidsalder, hvor vores følelser kun er et klik væk. Uanset om vi forbinder med venner, deler øjeblikke eller opdager nye ting, er online-verden en stor del af vores liv. Men med det følger et unikt sæt udfordringer. Hvordan håndterer vi vores følelser i denne hurtige digitale verden? I denne video vil vi undersøge, hvordan du navigerer dine følelser, opretholder sunde relationer og bruger teknologi til at understøtte dit velbefindende. Sociale medier kan være et kraftfuldt værktøj til forbindelse, men det kan også udløse stærke positive og negative følelser. At se venners højdepunkter kan få dig til at føle dig forbundet, men også føre til sammenligninger, der skader dit selvværd. Det er nemt at blive fanget af likes, kommentarer og endeløse notifikationer, men husk, at det du ser online ofte kun er et højdepunkt, ikke det fulde billede af nogens liv. Sociale medier er designet til at holde dig engageret, ofte ved at spille på dine følelser. At forstå dette kan hjælpe dig med at træde tilbage og ikke lade disse platforme diktere, hvordan du har det. Negative interaktioner online, som sårende kommentarer eller cybermobning, kan være svære at håndtere. Det er vigtigt at anerkende, når noget online påvirker dine følelser, og tage skridt til at beskytte dig selv. Hvis du står over for negativitet online, skal du huske disse trin. Blokér eller så lyden fra for brugere, der spreder negativitet. Rapporter skadeligt indhold, og vigtigst af alt, tal med nogen, du stoler på, om det du oplever. Du behøver ikke at se det i øjnene alene. At søge støtte kan gøre en stor forskel, uanset om det er en ven, et familiemedlem eller en rådgiver. Så tøv ikke med at kontakte os, hvis du føler dig overvældet. Ligesom i det virkelige liv, betyder kvaliteten af dine online relationer noget. Fokuser på at opbygge forbindelser, der er positive, støttende og autentiske. Vær opmærksom på tonen og indholdet af dine beskeder, og prøv at bidrage til et sundt online miljø. Positive interaktioner online kan løfte dig op og gøre din digitale oplevelse mere tilfredsstillende. Vælg at engagere dig på måder, der fremmer forståelse, venlighed og gensidig respekt. I en verden, der altid er online, kan digital mindfulness hjælpe dig med at holde dig i jorden, altså grounded. Det betyder, at man bevidst bruger teknologi, sætter grænser og holder pauser, når det er nødvendigt. Prøv at sætte bestemte tidspunkter i løbet af dagen til at trække stikket ud. Uanset om du læser en bog, tilbringer tid med venner eller bare nyder øjeblikket. Disse pauser kan hjælpe dig med at genoplade og forbedre dit generelle følelsesmæssigt velbefindende. Du kan også bruge værktøjer som appgrænser eller notifikationsinstalleringer til at administrere din online tid bedre. Dette hjælper dig med at bevare kontrollen over dit digitale liv, i stedet for at lade det styre dig. At omgive dig med positivt indhold online kan gøre en enorm forskel for, hvordan du har det. Følg kontier, der inspirerer dig. Deltag i fællesskaber, der deler dine interesser. Og deler indhold, der får dig til at føle dig godt tilpas med dig selv. Ved at kuratere dit digitale miljø til at inkludere mere positivt, kan du gøre online-verdenen til et sted, der understøtter dit følelsesmæssige sundhed, i stedet for at underminere den. At navigere i den digitale verden med følelsesmæssig intelligens handler om balance. Du kan skabe et sundere og mere tilfredsstillende digitalt liv ved at håndtere dine følelser online, og bygge sunde relationer, praktisere digital mindfulness og fokusere